Velkommen til gudstjeneste i Lyksborg Danske Kirke. I dag skal det handle om enhed og fællesskab og kærlighed. Det er ord, som stammer fra dagens evangelium, og det er ord, som man egentlig uden videre burde kunne hæfte på den kristne kirke. Men eftersom den kristne kirke er splittet i tusinder af større eller mindre fraktioner eller sekter, er det åbenbart en del af budskabet, der er gået tabt gennem tiderne. En af grundene er sandsynligvis, at vi på godt og ondt bare er mennesker, og ovenikøbet mennesker, som engang imellem har brug for hjælp. Det vidste Jesus, så i dagens tekst hører vi ham bede en bøn til Gud om hjælp, så vi kan tage imod det, der kan give os den enhed og den kærlighed, som vi ikke altid selv kan finde. Om det sidenhen har hjulpet, det kan sandsynligvis diskuteres, men i dag skal vi se lidt på, hvad vi selv kan gøre, for at det lykkes. Vi skal også synge. Igen i dag er der to salmer på programmet, og du vil kunne se teksterne på skærmen undervejs. God fornøjelse med gudstjenesten. Vi indleder gudstjenesten med en bøn. Du kærlige og barmhjertige Gud, hvad kan vi andet i denne sommertid end at takke dig af hele vores hjerte for alt det skønne og det gode, du lader os se? Lyset tager til og får mere magt. Blomsterne folder sig ud i al deres pragt, og fuglene synger en lovsang til det liv, du har skabt. Også vi får dagligt del i din velsignelse. Men når livet bliver tungt, og vi får svært ved at se alt det skønne, styrk os da i troen på, at vi ikke er alene, men at din søn beder for os. For da vil vi holde ud i tillid til, at intet i verden kan skille os fra din kærlighed i Jesus Kristus, som er et med dig i sandhedsånd fra evighed til evighed. Amen. Nu skal vi synge den første salme. Den hedder Se ud og se Guds under. Den er fra tillægget 100 salmer, og melodien er kendt fra den salme, som hedder Nu blomstertiden kommer. Du vil kunne se teksten på skærmen undervejs. Den tekst, som jeg skal tale over i dag, er skrevet i Johannes Evangeliet. Den lyder sådan her. Jesus sagde, ikke for dem alene beder jeg, men også for dem, som ved deres ord tror på mig, at de alle må være ét, ligesom du, Fader, i mig og jeg i dig, at de også må være i os, for at verden skal tro, at du har udsendt mig. Den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem, for at de skal være ét, ligesom vi er ét, jeg i dem, og du i mig,
for at de fuldt ud skal blive et, for at verden skal forstå, at du har udsendt mig og har elsket dem, som du har elsket mig. Fader, jeg vil, at hvor jeg er, skal også de, som du har givet mig, være hos mig, for at de skal se min herlighed, som du har givet mig, for du har elsket mig, før verden blev grundlagt. Retfærdige Fader, verden har ikke kendt dig, men jeg har kendt dig, og de har erkendt, at du har udsendt mig, og jeg har gjort dit navn kendt for dem, og vil gøre det kendt, for at den kærlighed, du har elsket mig med, skal være i dem, og jeg i dem. Amen. For en del år siden havde min mor embedet som sognepræst i en kirke et stykke op i det nordvestlige Jylland. Hun havde en stor præstegård, hvor der var plads til mange besøgende, og det var heldigt, fordi vi er en stor flok. Der er 7 søskende og 15 nevøer og niecer. Og når vi var samlet til for eksempel juleaften, så var der bogstaveligt talt både trængsel og alarm. Det var ikke usædvanligt, at nogle af ungerne røg i totterne på hinanden, og det skete såmænd også for nogle af de voksne en gang imellem. Og det medførte altid, at min mor brød ind og sagde, at nu skulle vi lade være med at skændes og slås. Når det var jul, skulle vi hygge os. Og det prøvede vi så på. Og en 10 minutters tid gik det såmænd også godt, men så var den som regel gal igen. Det var på mange måder, som om det med fred og fællesskab var 2 størrelser, der ikke passede sammen. Og det er nok ikke usædvanligt. I hvert fald viser statistikken, at mængden af husspektakler stiger ved de højtider, hvor familie og venner samles. Og det er egentlig mærkeligt, for mange af højtiderne hænger jo sammen med kristendommen. Og den er i udgangspunktet en fredelig religion, hvor både næstekærlighed og Guds kærlighed spiller en stor rolle. Som vi hører det i dagens evangelium, så beder Jesus endda Gud om alt godt for dem, der tror, at de skal være et, at de skal være hos ham, og at Guds kærlighed skal være med dem. Jeg kan lige så godt indrømme, at nogle af de der juleaftener i min mors præstegård, der kunne det af og til være svært at mærke Guds kærlighed, som den kom til udtryk også søskende imellem. Og dermed førte vi faktisk en gammel kirketradition videre. I dagens evangelium hører vi Jesus bede en bøn, og i dele af den kristne kirke opfattes bønnen ikke som en bøn for de troende som sådan, men som en bøn for kirken, altså en bøn om fred og enighed og kærlighed i kirken. Og grunden til det er nok, at der ikke nogensinde har været fred og enighed og kærlighed i kirken. Ikke på samme tid i hvert fald. Men jeg tror ikke, det kun er en bøn for kirken. Jeg tror, det er Jesu oprigtige bøn for dem, der troede på ham, fordi han havde jo stiftet bekendtskab med den menneskelige natur, og han vidste, at den godt i ny og næ kunne bruge hjælp. De første stridigheder blandt de kristne begyndte da også længe inden de første kirker blev grundlagt. Vi ved fra Bibelen, at dem, der blev omvendt til kristendommen, holdt fast ved apostlenes lære og ved fællesskabet, ved brødets brydelse og ved bønderne, og vi hører, at hele skaren af troende var ét i hjerte og sind, og ikke én kaldte noget af sin ejendom for sit eget, men de var fælles om alt. Sådan står der i Apostlenes Gerninger i kapitel 4, men allerede i første vers af kapitel 5 går det galt. Så er der nemlig et ægtepar, som har solgt en ejendom og egentlig skulle give pengene fra salget til de troendes fællesskab. Men i stedet stikker de nogle af pengene til side til sig selv, og dermed var den første interne splid i kristendommen en realitet. For de tos vedkommende falder straffen prompte. Da apostlen Peter konfronterer dem med, hvad de har gjort, falder de nemlig døde om. Det er heldigvis ikke normen, at det sker, når man har gjort noget forkert, men det, at de to stikker nogle af pengene til side til sig selv, demonstrerer et grundlæggende problem ved alle fællesskaber. Der er altid delte meninger om, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Ægteparet har ladet sig omvende, det vil sige, at de har kunnet se meningen med kristendommen, med troen, med fællesskabet med de andre troende, men de har ikke været helt enige i, at de andre troende skulle have alle pengene. Og den form for uenighed har præget kirken siden den allertidligste start, cirka 10 år efter Jesu død. Her drev Paulus sit missionsarbejde. Han grundlagde utallige menigheder gennem de 25 år, han missionerede, og en del af hans korrespondance med de menigheder er bevaret i vores Bibel. Langt størstedelen af det, som Paulus skrev, var nemlig breve til menigheder, som han selv havde grundlagt, og hvor der siden var opstået uenighed. Paulus prøvede sig at bilægge uenigheden med et brev, men det viser jo, at uenighed og strid var nærmest et vilkår blandt de første kristne. Og det har det været siden. Det kan jeg som sagt i indledningen skrive under på.
Der har blandt andet været uenighed om, hvad der egentlig skete, da Jesus levede. Det er derfor, vi har fire evangelier og ikke ét. Det er derfor, der er en protestantisk, en katolsk, en ortodoks og ca. 50 andre større kirkeretninger og ca. 10.000 mindre kirkeretninger og sekter. De er alle sammen opstået på grund af uenighed internt i det kristne fællesskab. Men fælles for dem alle er, at de alligevel kalder sig kristne, og de mener hver for sig, at de repræsenterer den sande kristendom. Fælles for dem er også, at de som fællesskaber betragtet gør ting fuldstændig forkert. Et fællesskab som det, Jesus taler om i sin bøn, er det bredest tænkelige. Han taler ganske enkelt om dem, som ved deres ord tror på ham. Han beder ikke specifikt for de omvendte jøder, eller de omvendte grækere, eller for de frigivne og omvendte slaver, men ganske enkelt for alle, der tror på ham. Det er et meget inkluderende fællesskab. Det er et fællesskab for alle, uanset forudsætninger. Men det fællesskab, som enhver af de mere end 10.000 kirkeretninger nu om dagen tror på og arbejder for, det er ekskluderende fællesskab. Det er fællesskaber, som lukker andre ude, fordi deres måde at tro på er forkert. Det er ikke nødvendigvis dårligt. Hvis en kirke er i stand til at definere, hvad den tror, og måske lige så vigtigt, hvad den ikke tror, er det jo let at afgøre, om man er enig eller ej, og om det, som kirken siger, giver mening eller ej. Det ville være løsningen på for eksempel et af den danske folkekirkes store problemer, nemlig at det mange gange er svært at vide, hvad den står for. Da vi her i kirkerne i Sydslesvig arbejder på folkekirkevilkår, der gælder det også os. Kirken har ikke nogen mening om noget. Der er ingen, der kan tale på kirkens vegne. Der er ikke nogen, der kan stikke rammer ud for, hvad man som medlem af kirken må og ikke må tro. Ingen kan bestemme, hvad kirken skal gøre i en given situation. Og det fører til mange diskussioner og uenigheder. Må kirken for eksempel vie fraskilte? Det er et stort spørgsmål, men Jesus siger, at det er en synd at lade sig skille. Må kirken velsigne par af samme køn? Det gør den jo mange steder, men Paulus siger, at homoseksualitet er en synd. Døber man børn til syndernes forladelse, eller er dåben et ritual, der byder dem velkommen i menigheden? Det spørgsmål er der faktisk ikke nogen, der kan svare på, for kirken har som udgangspunkt en rummelighed, der gør, at enhver præst kan tolke skriften, som han eller hun vil. Kirken kan godt se karakterløs og holdningsløs ud, men den er i det mindste inkluderende på samme måde som de tidlige kristne fællesskaber. Der er plads til alle. Der er endda plads til meningsforskellen. Det er da også her i Sydslesvig. Det, som det handler om, er jo, at vi samles om Jesu ord på nøjagtig samme måde, som man gjorde det i de allertidligste tider i den kristne kirke. I de tekster fra apostlenes gerninger, som jeg nævnte før, der fortælles om, hvordan mennesker i tusindvis blev omvendt, hver gang disciplene forkyndte Jesu ord. Og det er faktisk en del af svaret på Jesu bønner i dagens evangelium. Bønnen om, at de troende måtte blive ét i Gud. Det er, at nogen hører ordet og tager imod troens gave, gør dem til en del af fællesskabet. Tager man ikke imod troen, er man naturligt nok ikke en del af fællesskabet. Og man kan ikke bestemme sig for at tro. Det er ikke en viljeshandling. Man kan heller ikke tvinges til at tro, men man kan tage imod den gave, som troen er, hvis det, man hører, giver mening for en. Og det gjorde de mange tusinde, som blev en del af et fællesskab, hvor der uden forbehold var plads til alle. Den anden gave, som Jesus bad om på de troendes vegne, var Guds kærlighed. Og den er tilsyneladende noget sværere at tage imod, for der følger altid en forpligtelse med, nemlig forpligtelsen til at bruge den kærlighed som eksempel eller udgangspunkt, når man skal omsætte sin tro til virkelighed. Gør man ikke det, så forsvinder forudsætningerne for enighed og enhed og fred. Men tager man imod troen, kærligheden, fællesskabet, så kan man med Jesu ord elske både Gud og sin næste, som man elsker sig selv. Og så kan man deltage både i juleaften med familien og i fællesskabet med de andre troende, med en begrundet formodning om, at man på den måde bidrager til både fællesskab og enhed og gensidig kærlighed. Amen. Nu skal vi synge en salme. Det er Johannes Johansens Det dufter lysegrønt af græs, og med den markerer vi, at sommeren står for døren. Der er 5 vers i salmen, og du vil kunne se teksten på skærmen undervejs.
Lad os bede. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Så er vi nået frem til velsignelsen. Den er også i dag sat til musik af Hans Christian Jochimsen og det Opstand Gospel Choir, der synger. Lad os til sidst bede en bøn. Herre, at høre om dit rige er som at stå på stranden og se land langt borte og drømme sig over på den anden side. At se dig udholde lidelse og død på korset. At se dig opstå og møde de modløse er som at se det uvirkelige blive virkeligt. Vi ved, at det sker og at det kan ske for os. At høre om Helligånden er som at høre en elskeds stemme, der får os til at længes ud over det, der er, og mod det, der skal blive til. Herre, lad det blive pinse, og lad din ånd være med os fra evighed til evighed. Amen.